Og da, da jeg ser bolden slippe hans fod, og hvordan den bold den ruller, så tænker jeg, hvad i alverden er det? det der er. Må, må vi lige høre om Ødegård som 15-årig David Nielsen, hvordan, øh, var det tydeligt at se, at han var Jamen det var, det var meget, meget vildt. Altså, det, at på det tidspunkt, der var, var jeg assistenttræner i klubben, oppe i Norge i Strømskud, og... Ja. Øhm, og der var selvfølgelig snak om ham her på 15. og så kan jeg huske den, den første træning, og jeg sætter min, min første øh, træning op ja. og øh, lægger en helt basis pasningsøvelse ind. og øh, der går de i gang med at slå afleveringer og bevæge sig i de mønstre, de skal bevæge sig i. og da da jeg ser bolden slippe hans fod, og hvordan den bold den ruller, så tænker jeg hvad i alverden er det her. Okay. så, så du, kan du kan simpelthen se på bolden at det, ja. den ruller anderledes den har en, han giver den en downforce der gør at den slet ikke bevæger sig på den står helt stille og så kan han få den til at skrue som sådan en øh, har I set det der bowls der ja ja, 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 så kan han give den lidt skrue den ene eller den anden vej så han slår en lige, en lige aflevering på et vådt kunstgræsunderlag og så den går helt lige men så giver han bare for at udfordre sig selv så giver han den en lidt højere lidt venstre skrue den går stadigvæk lige i bolden ja, ja. men han skruer den bare frem og tilbage okay det vildeste færdigheder Han spiller køling med fodbold Ja, det var voldsomt Og han er, hvad år er det her cirka? Det er i 15 Det må være inden han rammer Real Madrid, ikke? Jo, han går til Real Madrid der Hvad sker der omkring en klub, når der er sådan et Fordi du er ikke den eneste, der har set de ting, du beskriver her Hvad sker der i sådan en klub som Strømgudset, når der dukker sådan et generationstalent op? men det er jo klart, det var også Og der gik så et halvt år, så blev jeg cheftræner Så jeg gav ham hans første start og så eksploderede det jo fordi han spillede så godt. Øh, og det var mit første cheftrænerjob, og så ender, ender du med sådan en spiller der er, der, ja, ja. der bare er et, et generationstalent, ikke? Øh, men fedt. det var det var fedt at se og ja, det var meget lærerigt også som træner at se. Øh, men han er jo så han kommer fra en rigtig god familie. Øh, og øh, og han er bare, altså han er så fokuseret. Altså han træner hele tiden. Hvor, hvor gammel var han da du øh, blev cheftræner og smed ham ind der? Også stadig 15, 15 16 år? Ja, 15, 16. Hvor spillede du om hen? Var det bare gør hvad du vil, eller havde han en plads for det har vi også snakket lidt om? Her i Nej, vi øh, i starten der tænkte jeg, at det var helt naturligt at spille ham som tier. Men øh, det der hurtigt skete efterhånden, som han fik mere med mere omtale, det var at modstanderen, de begyndte simpelthen bare at, at smadre ham ned. Okay. Så vi, øh, så jeg valgte at flytte Ivar Forsum der i dag spiller jeg op i OB, mm. øh, op på tieren og så spillede jeg Martin til højre øh, som venstre kant ind i banen med venstre ben og komme ind i lommen, og komme ind i det der rum der foran forsvaret, i stedet for at starte derinde. Mm. Og der blev, han, der blev han bare dygtig. Ja. Har du på noget tidspunkt været øh, i tvivl om, om han ville blive den spiller, han er lige nu? Jeg synes, der er et validt argument for, der er også en, en belgier i City bevares, men vi snakkede lige om de bedste offensive midtbanespillere i verden, osv., så i hvert fald en af Premier Leagues indisputable største stjerner. Har du på et tidspunkt der, da han bliver skulle afsted til Sark også her på lejeaftale, og synes, hvad det var, og det ikke så ud til at blive sådan en snorlig karrierevej. Var du i tvivl om, om han nogensinde ville, ville indfri sit potentiale? Ja, det gør man jo altid, når han tager afsted øh, og spillede på, øh, øh, på anden hold i Real Madrid i den tredje bedste spanske række på nogle ja. dårlige græsbaner og havde svært ved ligesom at, at vise, hvad han kunne. Uh, så var han, gik han til Herrenfæn i første omgang, en gang. Første gang var det ikke så godt, så kom han tilbage, så, var der lidt mere, så gik det lidt bedre. Så gik han til Vitesse, Mm. Øh, og gjorde det godt og så tog han til Sociedad, og der havde de den der fantastiske sæson ja. Sociedad mm. hvor de bare og, og der kunne man bare se at han var god og, øh, og så går han så også i første omgang på lån til Arsenal øh, med en option og gør det oh, godt sådan lidt son -son. Ja, ja det var så, ikke så man, ja. man var ikke helt overbevist stadigvæk vel øh, så køber de ham og det tror jeg at det han bliver frigjort af Real Madrid altså hvis Real Madrid ejer der som spiller øh, så, vil du, så hænger det der over dig hele tiden mm. hvis du er ung spiller du går på lån du ejer Real Madrid den største klub i verden og så jeg tror at også, der skete noget mentalt med ham, da han slap fri af det der Real Madrid, og kom han nogensinde til at spille der, alle de spørgsmål, der var. Ja. Og så det Arsenal, så køber ham, Jamen, så ved han nu, at jeg pludselig er Arsenal spiller, og så kunne han også, tror jeg selv, købe ind på det. Og så har han jo bare ja, gjort det fantastisk. Altså, hans vej har i hvert fald været meget, meget imponerende. og jeg tror, at man kan godt trække lidt tilbage fra at sige, okay, spiller ham ud som højre og trække ind i banen. Hvis du kigger på moderne fodbold nu, nu er Kevin De Bruyne og ham to vidt forskellige typer. Men den eneste, jeg har set, kom så godt ind i lommen i al den tid, jeg har spillet. Det har været Dennis Bergkamp, som også har spillet i Arsenal. I forhold til Ødegård og finde de positioner, være hurtig på vendingen og få de der 1-2 afleveringer, hvor at han er jo ikke ligesom det brøgne, hvor han får bolden og så rigtig gerne vil drive den. Han vil jo egentlig gerne spille den først. Så det er måske dig, der har startet med at ej, nu skal Nå, nu skal, nu skal ja, men, altså, ja, jo, men det er rigtigt. Men det, man kan sige, der er sket med øh, os bare fra, øh, da du spillede, Niklas, det er, at den der tier-position, hvor man havde en fast tier, hvor man havde to, øh, mm. to sekser, og så havde du en tier, og så havde du en angriber og to kanter. Mm -hmm. øh, spillet er gået fra at være øh, forholdsvis store afstand til at være ekstremt kompakt nu. Så hvis du har en, der står inde i det rum, eller som er fast øh, positioneret inde i det rum hele tiden, så er det faktisk utrolig svært at frigøre ham til at blive retvendt. Mm. Det er også derfor, at så begyndte mange at så spille med to otter, så der ligesom kom nogen løbende op i rummet, øh, og du får dine kanter ind i det rum der. Så det handler ligesom om at så fjerne folk fra rummet, øh, og så mens du har bolden, så kan du få sat nogle spillere op derinde. Så den der gamle tiger, der var den kreative, det er der ikke så meget plads til længere, når du snakker bagkamp. Så er det er bare lige at fortælle om, hvor meget spillet har udviklet sig. Og hvor Nå, meget hurtigt, og det er jeg med på. Jeg mener bare sådan, den måde, som de bevæger sig derinde. Altså nu, nu tiger positionen jo nærmest nedlagt. Vi ser jo ikke så meget. Desværre, ja. for ellers Rikkeld med elsker. Løber jo, de løber jo sygt meget, de to, for hele tiden at ja, få den rigtige og lige få den vendt, Fuldstændig rigtigt. Ligesom ja. du siger, fordi hvis du står derinde, så får du den aldrig. Men så er de ude på kanten, så er de den anden side, så er de nede ved 6er Ikke? De mm. bevæger sig enormt meget, men jeg kan bare godt lide den måde, når de så får den, at der sker næsten altid noget. Ikke? Jo, og det er jo det, der er. Så. Det er jo den her, man kan sige, at øh, sådan som fodbolden er blevet nu, så det, der virkelig begejstrer en, det er jo, når holdet går fra at, have, øh, at spille nede bagfra øh, til at ramme midtbanen, til at forsøge at spille en bold ind øh, på den sidste trædel, og så er der en spiller derinde, der lige laver et eller andet, der afgør. sætter en mand, lige laver en vinding flikker den med ydersiden af telefon mm. der gør et angreb det det udvikler sig til at blive en, til en stor chance.